Jeg vil i den her video vise, hvordan vi installerer Inspire, og det gør vi ved at gå ind på skolens hjemmeside, gå ind på IT og genveje, og gå ned og finder der, hvor der står TI Inspire. Så kommer vi ind på producentens hjemmeside og kører ned og finder den udgave, der passer til vores system, her in Windows, og klikker på det link. Når filen så er færdig med at downloade, jamen så trykker vi på den, og så vil installationen gå i gang. Vi trykker videre. På et tidspunkt kommer der en pop-up, som ikke er med i videoen her, hvor man skal vælge mellem en blå eller rød udgave, og der vælger vi den blå udgave. Når den er færdig med at installere, jamen så skal vi have styr på den bruger, der hører til programmet. Så det er det, den sidste del af videoen ligesom omhandler. Og vi skal også sætte programmet op for første gang. Der er nogle indstillinger, der lige skal laves om, som også vil blive vist. Godt. Vi har nu downloadet programmet og fået det installeret. Så kan vi på computeren åbne programmet første gang, og så vil den komme og bede os om at logge på, som tager os til næste del af installationsprocessen. Vi trykker på Start Log On. Så indtaster vi vores skolemail, så vores unilogin, og så /slagelse-gym.dk. Og vi kender ikke adgangskoden. Der er oprettet en til jer, men I kender ikke adgangskoden til brugeren, så vi trykker Forgot Password. Så nu har vi bedt om at få en ny adgangskode tilsendt. Så vi skal nu ind på vores skolemail. Så vi går tilbage til skolens hjemmeside, IT-afdelingen, og finder Outlook Webmail og trykker der. Så kan det være, at I vil blive bedt om at logge ind, og når I gør det, så kommer I så ind til jeres indbakke her. Og der skulle så gerne ligge en ny mail, der hedder anmodning om nulstilling af adgangskode. Klikker på den og klikker på linket i den. Så har den allerede indsat sådan en reset password key, og så skal I nu vælge jeres nye kodeord. Og her kan der være nogle krav til, at man både skal have store og små bogstaver, et tal med, og måske også et specialtegn. Når vi så har lavet en ny kodeord, jamen så skal vi lige trykke accepter til vores invitation, der ligger til en licens. Og så skulle den gerne logge os ind, og så skulle vi faktisk være klar til at starte programmet første gang. I videoen her, der beder den mig en eller anden grund lige om at logge ind igen, men det kan også være, at programmet starter op sig selv, efter I har fået oprettet brugeren. Det kommer lige an på rækkefølgen, man gør de enkelte ting i. Når programmet starter op første gang, så ligner det lidt det, I ser her. Den her computer har så haft programmet installeret før, så derfor ser det anderledes ud. Så er der nogle indstillinger, vi lige skal lave om. Vi går under indstillinger, vælger indstillinger for eksempelvisning. Og her skal den stå til computer. Det klikker vi på og trykker OK. Tilsvarende skal vi igen ind i indstillinger og finde indstillinger for sidestørrelse. Og også her skal vi trykke computer og så trykke OK. Næste gang I starter programmet, vil det ligne mit noget mere. Og det sidste, det er at sige, jamen, hvordan gemmer vi så en fil, vi har lavet. Jamen, det gør man op under filer, og nu skriver jeg lige noget i notefelt, så vi har noget at se på. Men så skal man op ind under fil, og så vælger man altså lidt unaturligt udskriv, når man gerne vil lave sin aflevering. Og det er fordi det herinde, man kan vælge at gemme som PDF. Der er to måder, man kan vælge udskriv på. Man kan vælge synlig del eller udskrive alt. Og der er det nok bare at høre jeres lærer, hvad de foretrækker, for det er mere lærerpræferencer, der er i forskellen der. Men ellers nede i venstre hjørne finder vi gem som PDF, og den klikker man på, og så har man altså på den måde gemt det.